starter med at finde frekvensen, vil sige hyppighed Divideret med sum af hyppighed. divideret med som er Sådan. Sådan. Og for at finde summen af hyppigheden, skriver vi i beregningerne. Og få 26. Og er det så observationerne gange med frekvensen? Og vi så får en brøk, og brøken den trækker vi ned, sætter et komma bagved, så vi får det decimaltal. Så udregner vi middelværdien, vil sige frekvens gange med Og højden minus den der op. minus sådan der. Ja. Opløft i anden. Ja. Og så finder vi spredningen ved at sige kvadratroden af Kvadratrunde, den bliver fundet. sådan. Sådan der, ja. Så laver vi et histogram. Vi vælger højden af x-aksen og hyppighed. Sådan. Og det gør vi så lige igen her. Højden og hyppighed. Og højreklikker og laver boksplot. Og så kan vi se, at nedre kvartil er 163, medianen er 166,5, og den øvre kvartil er 171.